Here you will find everything that you need to save your money. With my love glasses on, got my love glasses on. Here I go, I'm on my way. I see more clearly and I feel strong. More. There's got to be so much more to this life. My heart is racing just to know what it is like. More than I could expect, anticipate or imagine. Willing to believe amazing things are still happening. I'm gonna live the rich life, full and best life. So if y'all know what I mean, put your hands up and declare with me. Yeah, I'm full of faith. I'm gonna live the good life, beautiful and glorious life. So if y'all know what I mean, put your hands up and declare with me. Så er vi over på siden, og der har vi jo en fin side her, hvor vi kan se, hvordan vi får betaling for at rejse, og vi kan få betaling for at shoppe, og vi kan også få de bedste kupontilbud og så videre ind direkte i vores indbakke. Og så er det selvfølgelig fuldstændig gratis at blive medlem. Lad os prøve at gå lidt ned på siden her og se, hvad der ellers er på siden. Lige i øjeblikket er der en reklame for Black Friday, som er USA's allerstørste handelsdag, der kommer en gang om året. Og lige i det øjeblik, vi optager den her video, der er det handler om. Så er der et mulighed for at få en speciel toolbar, der husker dig på altid at få din cashback og dine ting ind på Dupli fuldstændig fra din browser, og den viser vi også lige om lidt, hvordan den fungerer. Så er der nogle af de forskellige bedste rejsetilbud hernede, men det allervigtigste det er den her del lige her, om hvordan cashback virker. Det er fuldstændig lige så enkelt som 1, 2, 3. Du starter simpelthen med, at du går ind og tilmelder dig her på siden, ganske gratis, og så går du ind og foretager de køb, du plejer, handler i de yndlingsbutikker, du er vant til at shoppe i, og så kommer der cashback, altså penge tilbage inde på Dupli til dig. Og så er der nogle af de forskellige tilbud hernede, og der kan vi jo gå ned og se, der ligger bare nogle enkelte butikker her på forsiden for at lige få vores opmærksomhed. Og hvis vi for eksempel over til højre kigger på Zalando, så kan man se, at hos Zalando der får et gratis medlem 6,5%, og hvis man er premium medlem, så får man 10,5%, og hvis man er VIP, som rigtig mange mennesker er, så får man 12,5% i cashback, når man handler på Zalando. Og så er der den sidste del hernede, at hvis man vil opgradere til de her forskellige medlemskaber, så kan man selvfølgelig gøre det. Mange starter som gratis, og så finder de hurtigt ud af, at der er masser af penge at spare, men det fortæller vi meget mere om i den tredje video, vi har her på siden. Men lad os køre op i toppen igen, og så lige prøve at gå ind på rejsedelen, hvor vi kan se herinde, at det er her, man bestiller rejser fuldstændig som man plejer. Dupli har samarbejdet med alle de kendte rejsefirmaer, Expedia, Priceline osv. Og der er hoteller herinde, som man kan se, man kan få op til 14% cashback på. Så er der fly, hvis man bestiller dem separat, og der er så kun op til 1,5%. Det ved vi alle sammen, at flyselskaberne konkurrerer hårdt mod hinanden, og det vil sige, at der er jo næsten ikke noget at give væk af på de flysæder. Hvis man så kombinerer fly og hotel, som vi alle sammen ofte gør, når vi skal ud og bestille vores familieferie, jamen så er der op til 11% cashback på den del, og skulle man have lyst til at leje en bil, jamen så er der op til 13%, når man går ud og lejer bilen. Fuldstændig bestilling af rejser, som man kender, man søger og gør det, man plejer, og det er helt fuldstændig, som du kender fra alle andre rejseportaler. Så kan vi gå over på shoppingdelen herovre, og der vil jeg egentlig lige prøve kort lige at sige, at nu er vi på den danske side, men der er jo en masse af os, der godt kan finde rigtig gode tilbud i udlandet, og Dupli er så smart et site, at de har sikret sig, at når du går ind og handler for eksempel på den internationale engelske, så kommer kun de butikker op, der i forvejen leverer til Danmark, og flere af dem viser faktisk hele siden i danske kroner. Så det er der allerede taget højde for, fordi Dupli selvfølgelig kan finde ud af, at du kommer fra Danmark, fordi det sladrer din IP-adresse lidt om. Det er sådan noget teknik. Men ellers så går vi lige ind og kigger herinde på shoppingmallen, hvor vi så er kommet ind, og der er der så altid de bedste deals oppe i venstre side, og som sagt så kører de meget på den her Black Friday handelsdag. Og ellers så ligger butikkerne herinde, og vi vil egentlig prøve lige igen, nu ligger Zalando tilfældigvis lige her, så kan vi lige prøve at klikke på den en gang, fordi nu vil vi gerne lige derover handle.
Og så kommer den op på Zalandos side, og skulle Zalando have nogle kupontilbud, vil de komme op hernede i bunden. Og nu gør vi så ganske enkelt, vi bare klikker en gang, og så loader den op og siger, hov, du skal huske, at der er fordel ved at være meldt ind, og det vil sige, at du skal altså være logget ind for at få alle dine fordele. Vi prøver bare lige for sjov at klikke videre, uden at være logget ind. Så går vi direkte over på Zalando, og så kan du se, at du som gratismedlem får 6,5%, og nu lander vi herovre på Zalando. Og da vi nu har installeret den her toolbar, som er Duplis lille huskeseddel, så popper den straks op her og siger, hey, du skal huske at aktivere din cashback. Jeg har lavet en installation af den heroppe, og det vil sige, at der kommer sådan en lille Dupli ting heroppe i din browser, og den viser sådan et indkørsel forbudt skilt lige nu, fordi det er den er ikke aktiveret. Så nu vil jeg lige gå ind og aktivere min cashback, for jeg vil godt være sikker på, at jeg får mine penge. Så sker der det, at jeg lige skal logge ind her som bruger, og det gør jeg så lige med et brugernavn og så et password. Og nu sidder jeg lige og klikker lidt på tasterne her, så det tager lige et øjeblik. Jeg er ikke så hurtig til at skrive. Og så kan du se, nu kommer der et flueben op, og nu er jeg altså logget ind. Og så kommer den op her igen og siger, nu skal du huske at aktivere din cashback, for nu er du logget ind. Lige så snart jeg så aktiverer cashback på knappen heroppe, så siger den cashback er aktiv, og nu kan I se, at Dupli-ikonet heroppe lige bliver til en lille grøn plus. Så nu er du hamrende sikker på, at du nok skal få din cashback, når du nu går ind og handler på Zalando. Og det gør du bare fuldstændig som du plejer og handler med Zalando her. Det sidste, jeg lige vil prøve at vise dig her, det er selvfølgelig, hvordan man simpelthen, hvis nu man ikke skulle have gået den her vej, som jeg gjorde via Dupli-siden først, at man har fuldstændig glemt, man har et Dupli-medlemskab, så går man selvfølgelig bare på sin ganske almindelige Google herude, og så søger man for eksempel på sportssko, og det skriver vi lige her i søgefeltet, som vi jo alle sammen gør, når vi søger online. Og så går vi ind her, og så fordi vi har vores aktive huskeseddel installeret heroppe for Dupli, så popper der nogle forskellige op herinde. Så popper der sådan nogle forskellige op herinde, og der kan man se, at man kan finde sportsko her. Det her igen Zalando, der er på banen her. Det er Footway, der er her. Herover har vi Smart Guy, og jeg har vi Selbes, og vi har alle mulige forskellige butikker herinde, der lige markerer Branders, har vi også herinde Footway igen. Og så lige snart vi går ind og sætter markøren henover her, så kan vi se, at vi simpelthen er klar til at gå direkte til butikken herinde fra vores almindelige Google-søgning. Så det vil sige, at du kommer aldrig nogensinde til at glemme at få fat i din cashback. Og hvis vi lige prøver at gå ind her på selve siden, så kan du se, hvis du er logget ind, så er du klar til at gå direkte i butikken. Og det kan vi så lige prøve at gøre. Nu rammer vi så tilfældigvis lige Zalando igen. Men det vil sige, at der er vi så simpelthen inde i systemet, og det vil sige, at vi er logget ind, og så kan vi se, at den med det samme bliver grøn heroppe igen, oppe i højre hjørne, og det vil sige, at vores cashback er aktiveret. Så det er jo en ganske almindelig søgning via Google, som vi fuldstændig kender det. Og når den her er aktiv, så kan man faktisk gå ind på selve ikonet heroppe i højre hjørne, og så kan man egentlig se andre forskellige tilbud af noget af det, man søger, og man kan faktisk også gå ind og se, hvor meget cashback man har fået tilbage. Og jeg kan tilfældigvis gå ind på min konto lige og se, hvad der ligger derinde ting, og jeg kan også vælge herinde at gå ind og logge ud. Så man hele tiden på sin browser bliver husket på, at man altså får sin cashback, og det kan man være fuldstændig sikker på, når der er det her lille grønne plus heroppe. Men det var egentlig det. Lad os prøve at hoppe tilbage. Så lad os lige kigge på, hvordan de her penge de fordeles, når man får cashback tilbage på Dupli. Det vil sige, når en kunde først foretager sig et køb, for eksempel på Zalando, så sker der det, at man jo selvfølgelig har en handel direkte mellem kunden og Zalando, fuldstændig som I kender. Det der så sker, det er, at hvis man nu har aktiveret sin cashback og har sørget for at få det på plads, så har Dupli fundet ud af, at man nu har aktiveret den her cashback, og dermed registrerer Dupli, at man nu er berettiget til at få penge tilbage. Og det der så ganske enkelt sker, det er, når Zalando har foretaget det her salg til kunden, så har Zalando jo fået en fordel ud af det, netop ved at få et salg, og så er der en aftale om, at de skal sende nogle markedsføringskroner, og først på det tidspunkt sender de markedsføringskroner til Dupli, som Dupli så fordeler ud igen til cashback og fordelsprogrammer til kunderne. Så enkelt kan cashback forklares, når man anvender Dupli. Det, der selvfølgelig også er vigtigt at sige, det er, jamen cashback, når du får penge tilbage, hvad kan du så bruge de penge til? Jamen de penge, dem kan du hæve ind på din Dupli-konto, og du kan altid trække dem ud til en hvilken som helst bankkonto, du nu har. Og det andet, du også kan gøre, hvis du har enten et Premium eller et VIP-medlemskab og er berettiget til et Dupli Debit Mastercard, kan du sætte dem over på det her Mastercard, så du kan handle i helt almindelige butikker, uafhængig af Dupli overhovedet.